Peter God, så har jeg faktisk lidt dårlig samvittighed over, at vi ikke er kommet længere. Du skal ikke kaste os for Daniel. Nu kaster han igen. Videre. Kasper, nej! Løb! Nu er det godt. Nej! Det er hjem med det her, mand. Når vi kommer hjem, Daniel. Når vi kommer hjem. Må vi godt få en iscreme? Jeg er splitter ravnekal, og jeg bor på 12. sal. Og om lidt så skal jeg ud og flyve. Og det er der ikke noget at gøre ved Bob. For det er der ikke noget at gøre ved Bob. Og det banker på min dør, der kommer 5 mand ind. De fine hvide gitler, det siger. Så er det Risskov næste gang. Og velkommen til dokumentarprogram Min Ven Spasseren. Jeg har fået til opgave at følge 2 spassere. Og der er egentlig ikke så meget at fortælle, at jeg skal følge dem. Det skal jeg. Det er Daniel og Kasper. Jeg har ikke set dem endnu, men de står lige her rundt om hjørnet, og lad os se, hvad de laver egentlig. Hallo? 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 Undskyld. Hallo? Hej. Jeg hedder Michael. Jeg skal følge jer. Ja. Det er mig, der er Michael. Hold nu op, ja. Nu fik jeg slet ikke rigtig med. Ikke har adgang til Anders Fogh Rasmussen. Hvem er hvem? Kan vi ikke lige skrue ned for det der? Kan vi ikke lige skrue ned for det der? Hallo? Kan du gå ned på det der? Kan vi ikke? Og det er først og fremmest. Goddag. Hej. Hvem? Nu fik jeg ikke med. Hvem var Daniel og hvem var Kasper her nu? Det har jeg. Det er mig. Ja, hvem er Daniel, og hvem er Kasper? Du er Kasper, eller hvad? Nej, det er mig, der har Daniel! Det er dig, du er skør! Men så du er Kasper? Ja. Ja, det er mig. Hvad er der? Det er et bananskrald. Vi skal ud på en tur sammen med nogle andre. Nej, det er lækkert. Jo, det skal vi. Det skal vi godt nok. Det glæder jeg mig meget til. Så spiller vi backstage. Kan vi med flyvemaskinen? Der er væk? Nej, vi skal bare ud og køre. Vi skal ud i et sommerhus. Ja, der er jo ikke sommer nu! Nej, der er godt nok vinter. Vi skal ud i et sommerhus på udflugt sammen med en hel masse andre. Det er I simpelthen klar på, hva'? Ja. Jeg gør det ikke. Jeg er faktisk pædagog. Hvor er det der, du har nu? Det er kamera. Det er der. Jeg vil ikke. Kan du da billede dem? Ja. Billede med dig? Nå. Nå. Okay, jamen vi Nej, prøv nu. Nej, prøv nu lige at hjælpe. Nej, sødeste. Nu, slap lige af. Slap nu lige af. Hallo? Daniel! Daniel! Slap nu lige af, nå. Kan du ikke med billede? Kasper! Altså, jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at gå, det her. Jeg kan ikke med vilje. Jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at gå. Kan du ikke med vilje? Nej, prøv. Hey, I to. Kasper! Nej, Daniel!
Daniel! Daniel! Slap af! Hey! Hallo? Rolig. Nå, Daniel, du slap af, ikke? Vi skal nok klare det. Okay. Vi skal nok klare det. Det er også klart. Vi skal ud på en hammerfed tur, så får vi øl og sandwich. Jeg har hørt, du godt kan lide øl. Kasper, gider du godt lige at være med det der? Vi kan få øl. Ja. Derude. Øl? Så gider vi ikke. Så gider vi godt mad alligevel. Og så er vi klar til at tage afsted. Og så er vi klar til at tage afsted. Er I også klar, drenge? Vi er lige ud til. Hvad er det, Kaspers mor? Nu kan du, mor! Ej, for satan! Alt okay, Daniel? Alt okay? Ej. Au, for satan! Det var ikke mig, der gjorde noget. Nej, Daniel! Slap af! Hey, drenge, vent! Ej, nu fik jeg sov på mig. Jeg er splitteravne gal, og jeg bor på 12. sal. Og om lidt så skal jeg ud og flyve. Og det er der ikke noget at gøre ved Bob. For det er der ikke noget at gøre ved Bob. Og det banker på min dør, der kommer 5 mand ind. De fine hvide gitler, det siger. Så er det Risskov næste gang. Gamle dreng. Så er det Risskov næste gang. Gamle dreng, ja gamle dreng. Skal vi prøve dette her for sidste gang? Jeg er ikke helt normal, derfor spiser jeg Truxal, lithium og nussinan. Og der er der ikke noget at gøre ved Bob, nej, det er der ikke noget at gøre ved Bob. Dr. Ejgo, han siger, der burde spise dem lidt tiger. Han ved, hvad det drejer sig om. Nu har vi sgu lille problem. De andre, de er blevet væk fra os. Det er også der er kamera. Men det er også lige meget. Lad os se, hvad de andre, de siger. Vi ved ikke, hvor de er henne, vel? Jamen, vi prøver i hvert fald på at gå den her vej. Tror vi nok. Er der også den her vej? Eller den her vej? Nu da jeg er pædagog, så har jeg faktisk lidt dårlig samvittighed over, at vi ikke er kommet længere. Og vi aner ikke, hvor vi er. Han har prøvet dem i 22 år. Han har prøvet dem i 22 år, ja, år. Så man er tryg ved kvaliteten, du forstår. Dr. Ejgo, han er en meget venlig mand. Hjertevarm har menneskelig forstand. Og det er der ikke noget at gøre ved Bob. Og det er der ikke noget at gøre ved Bob. Og han snakker, mens han på sin pibe bakker. Angående mig, så bakker han ud. Han har bakket ud i 22 år. Han har bakket ud i 22 år, ja, år. Så man er tryg ved kvaliteten, du forstår. Jeg er tilbage på 12. sal, jeg er klæder helt normal. Om lidt så skal jeg ud og flyve. Og det er der ikke noget at gøre ved Bob. Og det er der ikke noget at gøre ved Bob. Og det banker på min dør, der kommer 5 mand ind. I fine hvide gitler, det siger. De er godt nok temmelig syge nu, fordi de har drukket en temmelig meget saltvand. Ej, lad nu være med at slå på hinanden. Hey. Daniel, Kasper! Jeg tror snart, vi er på rette vej. Undskyld. Undskyld. Ej, det var ikke med vilje. Ej. Undskyld. Nej! Daniel!
sindssygt mange kræfter, sådan nogen. Daniel, nu slår du af, ikke? Fuck. Daniel han har så beroliget sig igen, og som vi ligesom føler, at så er vi på rette vej. Kom nu, drenge. Ja. Det er ikke så godt, det der. Ja. Nej, Daniel. Kasper. Lad nu være. Lad nu være. Her, kom her med kameraet. Kom her med kameraet. Lad nu være. Ej, nu giver jeg mig den altså, ikke? Så. Hvor fanden er Daniel henne? Hvor har du gjort af Daniel? Det var utroligt. Hvad sker der hernede? Ej! Daniel! Hvad har han gjort ved dig? Ej, kan du ikke komme ud derfra? Daniel, kom ud derfra. Daniel, kom ud derfra, ikke? Jamen, vi når jo aldrig hjem, hvis du ikke tager dig sammen, for helvede. Din klamme spasser, nu tager du kraftedeme sammen, mand. Står han og pisser derop. Fandme ikke hold styr på jer to. Jeg er i hvert fald nok af det her pis. Jeg lugter ind i det. Luk dig selv ud, mand. Tag dig dog sammen. Kraftedeme. Ja, han står stadigvæk og pisser. Nu! Og så går det videre. Vi når sgu da aldrig hjem ved det her, mand. Daniel, nu slapper du af. Ikke? Jeg skal nok snakke med Kasper. Ja, det er godt. Det er godt. Fandme utroligt med dem, mand. Stop med at smide med ting, ikke? Så stopper du. Du skal ikke kaste efter Daniel. Daniel, han bliver... Ved du hvad? Så stopper I. Så er der op. Ikke? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige til det her. Kasper, rejs dig op, så går vi videre. Kasper. Videre. Kasper, nej! Bliv her! Vi skal... Nu er det fandme godt. Nu er det godt. Nej! Ej, se nu der, hvad jeg har lavet. Hvad er det? Hvad er det? Var det dig? Var det dig? Okay, så tror jeg, vi er på rette vej. Det er i hvert fald ikke langt hjem længere. Ja, okay. Kasper, nu bare rejs dig op, ikke? Rejs dig op, ikke? Ikke? Nej, Daniel. Nej, du skal ikke putte ham i hovedet. Du skal... Nu, kom her. Kom her. Så er det godt. Rejs dig op. Rejs dig op. Nu. Så tager du kraftedeme sammen, mand. Nej, jeg gider ikke det pis længere, mand. Michael! Jeg gider ikke det pis længere. Michael, nu kommer jeg med. Jeg har fået nok, mand. Nok. Michael, nu kommer jeg med. Ja. Når vi kommer hjem, Daniel. Når vi kommer hjem. Må vi godt få en iscreme? En iscreme? Bare sådan en, vi kan spise. Så skal I kraftedeme også opføre jer ordentligt, mand. Vi smager meget godt. Vi smager godt på min 0 liter. Men så nu må jeg gå pænt. Jamen prøv at se der. Se nu går han igen. Nu går han igen. Michael, Michael, nu henter ham. Hvorfor du godt få en? Så hent ham. Så hent ham. Ja. Kæft, hvor jeg har fået nok af det her, mand. Vi kan få en iskrem, når vi kommer hjem. Gider ikke længere. Vi kan få en iskrem, når vi kommer hjem. Så kom nu. I starten var de fandme søde og rare, mand. I starten. Men nu her. Far vi vild. Og så slipper jeg rundt på 2 spasser. Når vi kommer hjem, kan vi få en iskrem. Nu kaster han igen.
Hold da kæft, mand. Kasper! Du holder fandme op med at kaste med ting nu. Jeg kaster jord på mine øjne. Ja, det er synd. Nu flyt dig, mand. Kasper! Stopper du fandme det pis der? Nu tager vi hjem. Er det forstået? Seriøst, jeg gider ikke længere. Det gør jeg ikke. Det her, det er for meget. Kasper, kom her. Nu går vi. Kasper, den her vej. Du får ingen iscreme. Daniel, han har gjort det mindst en indsats, ikke også? Jeg kan godt finde ud af det. Nej. Jeg kan godt finde ud af det, Michael. Må jeg gerne få en iscreme? Når vi kommer hjem, hvis du opfører dig ordentligt. Der fanger jeg Kasper. Så fang Kasper. Fordi jeg gider ikke længere. Kasper! Tag ølflaskerne med. Tag ølflaskerne med. Vi må få en iscreme, når vi kommer hjem, hvis du godt gider at gøre det. I får også en øl, så. Kasper, du får en øl. Jeg har lige en iscreme øl. Okay. Er det i orden? Så gider vi godt, Michael. Det er i orden, så. Okay. Det er godt, Kasper. Daniel, hent ølflaskerne, ikke? Ja, så. Okay, vi håber i hvert fald, at vi er på rette vej nu. Jeg er temmelig meget for at spatte det her. Okay, nej. Slut. Endelig har vi fundet hjem. Michael! Ja, jeg håber i hvert fald, at de andre de er der nu. Hvad er der, Daniel? Michael, nu må komme hjem, og nu så kan vi få den der iscreme. Ja. Selvfølgelig må I få den iscreme. Se. Hey, hvor er ølene nu henne? Hvor er ølene nu henne? Daniel! Daniel! Jeg har det! Hvor er iscreme? Kan man tog øl? Ølene, mener jeg. Kan bare Du er sindssyg, mand! Kan bare tog øl? Kasper, var det dig? Det kan man. Jeg vil da godt have min iscreme. Det er for meget det her, mand. Du får ikke nogen iscreme nu. Nu er det slut. For vi vil med dig næste gang.